min mor kom selv til Danmark i 2001 for at blive. Det er jo ikke fordi, at hun lige er kommet til. Klassebillede i hvert fald. Det er rigtig, rigtig gammelt. Det var... Jeg tror, det var i... Det må være lige da jeg startede i skole. Lige da jeg startede i skole. Så ja, det er det. Mit værelse. Fik jeg også en lille speciel gave her. Fra min store, store fan her, Liam. Nu har jeg jo været her hele mit liv, så er jeg selvfølgelig mit land. Og det er jo alle strømme at spille for deres eget land. Jo. Jeg føler mig selvfølgelig også dansk, selvom jeg ikke havde passet. Det var den der følelse af uretfærdighed på mor og hans families vegne. Det er jo klart, når man har en stor drøm om at blive dansk statsborger. Man føler sig dansk, man er født og opvokset i landet. Man ser ens kammerater sig afsted med landsholdet. Så er der selvfølgelig noget, som let kan snige sig ind under huden på en. Ja. Giv en stor hånd til Mohammed Darawi! Det er lidt noget andet, når man ikke går i skole. Det med at kunne repræsentere danske landshold, det betyder sindssygt meget for ham. Han er på vej. Det udfylder en drøm. Her. Du er yngre og mere frisk end mig, så du kunne gøre det bedre end mig. Når du er over 18, så kan du ikke være med som biperson på en af dine forældres ansøgning. Så skal jeg jo selv gennemgå testen og vente i længere tid. Jeg hedder Mohammed Rami. Jeg er 17 år gammel. Sidste år gik jeg på KIS Efterskole 10. klasse. Og jeg er professionel fodboldspiller i FC København. Lige nu bor jeg hos min mor og min søskende, 4 søskende, og jeg er den ældste storebror. Jeg er født her og opvokset i Danmark, men mine forældre kommer fra Sierra Leone, så jeg har ikke dansk pas. Skolegang. Nu skal jeg til træning, og efter vi har været til en kamp i går, og så skal jeg på Tieren, Kåbehallen. Så dem, der ikke spillede i går, de skal selvfølgelig ud og træne på banen. Og så dem, der spillede meget i går, skal bare restituere og bare være lidt ude på banen og så ind i styrken. Nu hvor vi har sådan europæisk kampe også, så træner vi nærmest sådan hver dag. Så er der ikke sådan rigtig nogen fridag. Da vi ikke havde pæs, så var vi altid fri om tirsdag. Jeg sov hjemme hos min kæreste tit, når hun møder sent. Sådan der, hun møder sent tirsdag og torsdag. Så når de to dage, og så i går, så sørger jeg, fordi vi også skulle se alle klasser gå sammen. Og så, ja, så er det bare der, hvor vi kan være alene-agtige og få slappet af, hvis det vi har brug for den dag i hvert fald. Hvis det passer bedst at være hjemme hos mig, så er jeg bare hjemme hos mig. Vi er bare mange jo, så det er ikke så meget det. Men det er sgu hyggeligt nok. Vi er 5 mennesker hjemme hos mig. Altså, jeg plejer bare at skifte tog fra Nødeberg til F-tog, så jeg kan komme til Kåbehallen. Det siger bare meget om, hvor sådan unge jeg er stadig. Jeg kan stadig sætte sig ud, og de andre de bare kommer i deres, hvad de nu lige kommer i. Men altså, jeg er så vant til det efterhånden, så jeg tænker ikke så meget på det. Jeg er også i gang med at tage kørekort, så jeg ser mig i hvert fald ikke så meget med toget, når jeg har fået det. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at Mo jo fra en tidlig alder jo viste helt ekstraordinære evner. Det var jo noget fart, det var jo teknik, det var jo en fantastisk egenskab, og en mod en. Kunne spille flere forskellige pladser, kunne både spille angreb og kunne spille for kanten, og var jo kampafgørende.
Så derfor er det klart, at så er jeg jo også, kan man sige, orienteret om, at nu har vi en dialog med Mo med videre i forhold til at skifte ind til os. 2016-17 års spiller. Det var noget Superliga. Det var i videre stævne, tror jeg. Alt det er det turnering. Stævne, ja. Det var Brøndby, der først kom. Selv beskilt til mig, de veganer og Mohammed starter med i Brøndby. Men videre vil ikke slippe ham. Så de siger, at vi skal vente, når han bliver 14. Så da han bliver 14 igen, FCK kom. Så han beslutter, at vi gerne flytter til FCK. Og så ser jeg jo Mo første gang spille på vores U14-hold. Og der er det jo klart og tydeligt for enhver, at her man gør med en spiller, som har et ekstraordinært stort potentiale. FCK de træner hver dag, og Vidov de træner tre gange. Så de ikke tror på, at Mohammed kan godt klare det den fire gange. Men Mohammed er altid klar. Og nogle gange siger jeg til Mohammed, du er træt, du skal ikke med i det. Men nej, Mo, jeg skal. Hans drøm, han skal også spille i FCK. På det tidspunkt er det selvfølgelig alt for tidligt at sige, jamen, hvor højt kan den ballon flyve? Altså, er det et fantastisk potentiale, som viser sig på 14-15 niveau, eller hvordan ser det ud? Det har man jo også igennem årene. Har man jo også nogle gange set noget ekstraordinært i lidt yngre overgange, og så forskellige årsager. Jamen, så går dampen ud, før man falder et år senere i niveauet. Men allerede på 14 og 15 årene, jamen, der er det jo klart, der kan man godt se, at her vi har at gøre med en spiller med et ekstraordinært stort potentiale, med nogle kvaliteter, nogle egenskaber på egen hånd i de kampe, hvor han viser enkelte aktioner, som man selvfølgelig meget sjældent ser i de overgange der. Jeg husker jo for alvor på U17-holdet, hvor Mo stadigvæk er U15 spiller. Jamen der spiller vi en forsæson, hvor vi har et rigtig stærkt U17-hold, hvor Mo er absolut blandt topprofilerne på U17-holdet. Der er det jo klart, at hvis du som U15-spiller kan være ofte banens bedste i U17-fodbold, jamen så vidner det jo selvfølgelig om noget ekstraordinært. Det ene ting er at kunne spille med i de kampe, hvor man er et par år yngre, men ligefrem at være kampafgørende, det ser man sjældent i ungdomsfodbold. Altså, jeg startede fast efter Dubai. Det var i januar sidste år. Der var jeg sådan fast hver dag på tieren. I starten, altså, da jeg skulle træne med dem, selvfølgelig, så var jeg nervøs. Jeg var ung, ny. Folk, de kender mig ikke sådan rigtigt, kun dem, der lige rykker op, som Jonas Svend. For eksempel altså, tre mænd døje hver dag, og Victor Fischer og Robert Skov, da han var der. Så det er jo rigtig fedt, jo. Altså, det er bare noget, man altid har drømt om, faktisk, at træne med dem fra Superligaen. Man tænker meget over, hvad man skal gøre, hvad man ikke skal gøre, faktisk, for man vil gerne give et godt indtryk, og vise selvfølgelig selv, hvem man er stadig. Og der er noget respekt. Men altså, jeg vidste jo også godt selv, at det er mig, der skal tage dunken i hvert fald. Det sagde allerede bare, da jeg skulle træne med. Så de unge drenge, Mads Roslev og Garde, og Jon, jeg allerede satte mig på posten. Selvfølgelig, der er forskel på at træne med U19-hold og at træne med Superliga-spiller. Så, men tror jeg ikke, at de er så fjolle, men det er de i hvert fald heroppe. Så Bjelland, altså. Man ved, hvordan Bjelland er. Hvad laver I nu her? Du kan godt pisse af. Hvad er det, I laver her på morgenstunden? Det er simpelthen ikke overskue. Det er simpelthen for tidligt. Kom efter 12. Fordi man er så ung, så man ved ikke, om man overhovedet kan sige noget rigtigt. Og det er jo mere erfarne, og så tænker man, shit, hvad skal jeg gøre? Men jeg er mest den, der lytter og bare hører, hvad folk siger. Og så selvfølgelig, når de lærer mig at kende, og bliver også mere åben. For mig var det bare, jeg tænkte, det var bedst at lytte og prøve at tage de ting og prøve at gøre det på banen, i stedet for at snakke så meget. Yes, very, very quiet now. Very, very quiet. Yes, okay. Verden i dag er jo sådan, at når ungdomsspillere gør det rigtig godt og er markante, jamen, så tiltrækker der selvfølgelig interesse for udlandske klubber, og det er der selvfølgelig også været omkring Mo.
Og det er altså en rigtig interessant herre, der kommer ind og får sin debut. Hun er 16 år gammel. Men vi har sådan set haft en rigtig god løbende dialog hele tiden. Til Carlo Holse på tværs til Darami, og så får han scoret i sin debut. Drømmen for dem, drømmen for os, jamen det var, at Mo skulle herind og spille. Mohamed Darami, der sætter sit aftryk i dansk fodbold. Ind at slå igennem på den store scene på vores første hold. Ja, det er en god ting. Få fra ham, Darami, det er verdensklasse. Ingenting. Du kommer ind og får næsten en hovedrolle til sidst. Var der straffe? Ja, yes, der er kæmpe straffe. Der er kæmpe straffe. Det er det, der har været planen hele tiden, og det er det, vi har arbejdet for på banen, og det vi har arbejdet for uden for banen. Du skal skrive på den linje der, så skal din mor skrive den der. Nej, op og til lukket. Ja. Og så skal mor lige skrive også. Så står hun ned under. Ja, okay. Det var en stor dag. Vi var alle sammen glade, fordi vi vidste godt, at det var en lang rejse. Godt. Så far så godt. Jeg skriver mange autografer, liksom, derfor det går til. Så tager vi et godt billede her. Så fik vi taget nogle billeder, og det var en stor dag. Mit navn er Ibrahim Mansaraj. Jeg er uddannet fysioterapeut. Jeg har selv tidligere spillet fodbold. Spillet blandt andet i Cardiff Championship. Så har jeg spillet i Spanien i tredje bedste række der, og så har jeg spillet i Finland. Så jeg var lidt rundt omkring. Til dagligt er jeg selvstændig fysioterapeut og personlig træner. Jeg laver sågar også præstationsfremmende træning for fodboldspillere, primært unge fodboldspillere. Mor og jeg er fætre. Jeg har set mor, siden han var en lille dreng og gik med blæ. En lille fætter, der spillede fodbold, som var god. Jeg holdt lidt halv øje med ham, men jeg havde selv travlt med min egen fodboldkarriere dengang. Men vi begyndte at arbejde professionelt sammen for 4 år siden, hvor han ligesom var blevet gammel nok til at køre lidt hårdere på. Der blev han for alvor introduceret til, hvad det vil sige at arbejde hårdt. 8. 9. Du er god, men du kan godt blive bedre. Og den proces er vi stadig i gang med. Og jeg har sagt til ham, det slutter ikke, før din fodboldkarriere er færdig. Man har set ham vokse, det går ret stærkt. Den fysiske forskel på at spille seniorfodbold og ungdomsfodbold, det er noget, jeg var opmærksom på, og det er også noget, vi snakker om, inden han rykker permanent op. Men han har ikke på noget tidspunkt fortalt mig om, at han føler det hårdere, eller han ikke kan følge med, eller noget som helst. Så der har ikke været noget der. Tilpasningen har også været naturlig, og han har potentiale til at nå rigtig langt. Nu er jeg jo bare ligesom dem, det er ikke ny mere, eller bliver ikke betragtet som en ung en, der lige er kommet op. Nu er jeg jo bare ligesom dem, som har slået mig fast heroppe, og bare skal gør det, jeg så vanligt gør for at prøve at få en start. Eller der er stadig meget at se op til, agtigt, selvom man kun er 17 år. Altså, når man er en ung fodboldspiller på mors niveau, så er det klart attraktivt at være på et europæisk ungdomslandshold. Det gør bare lidt mere for en spiller, for hans CV, at spille på et europæisk landshold. Simpelthen for sådan noget som at spille EM eller VM, det er bare meget mere attraktivt på en måde. Så at have et godt CV med en masse ungdomskampe, det er selvfølgelig altid en bonus for enhver fodboldspiller. Det er en stor ting. Det betyder sindssygt meget for ham. Ikke så meget med CV, men bare det med at kunne repræsentere det danske landshold. Det ved jeg betyder rigtig, rigtig meget for ham. Men lige nu er det en barriere for mor, at han ikke har det danske pas, dansk statsborgerskab, i forhold til at kunne opfylde den drøm. Det er jo ikke noget, man måske går rundt om og tænker på sådan i hverdagen, men når du så rammer de her perioder på et år, hvor altså, ting ligesom bliver udstillet. Det bliver udstillet, at nu er der nogen, der kan blive valgt til, og jeg bliver valgt fra. Og jeg bliver egentlig valgt fra for noget, som jeg synes er naturligt for mig selv. Jamen, så er det jo klart, at så kan det jo give en følelse af uretfærdighed, hvorfor man ikke kan komme afsted og få de oplevelser sammen med sine kammerater. Men jeg kan faktisk huske, der var en periode, hvor jeg var omkring det danske U16-landshold. Der kunne jeg ikke spille kampe med dem officielt, fordi jeg ikke havde dansk statsborgerskab. Og fik blot lov at træne med, indtil jeg fik det, men da jeg så havde fået det som 18-årig, var jeg ikke længere omkring truppen.
Godt nok har vi sjællandske rødder, måske mere mig end Mo, fordi jeg er født der. Men så tror jeg, at Mo i hvert fald især føler sig mere dansk, at han føler sig sjællandsk, hvis man kan sige det sådan. Han har fået tilbudt en plads for sjællandsk landshold, som man pænt og takker nej til. Fordi det er her, han er opvokset. Det er her, han kender alt. Det er jo klart, når man er født og opvokset i et samfund, hvor det er der, at man føler sig en del af. Det er der, man har vokset op. Det er der, man har sine venner. Det er der, man har gået i skole, gået til fodbold. Så det er jo klart, at så ønsker man jo selvfølgelig også at blive sådan formelt accepteret som en del af det land. Så det ser jo som en helt naturlig, følelse at ønske at have. Jeg starter, fordi jeg har søgt den der dansk statsborgerskab. Det var i 2017, i marts måned. Så vi venter 18 måneder, men faktisk de siger til mig, det er i april måned, vi får svar. Isata var med på det lovforslag, som blev fremsat i april måned. Mo var med som biperson på Isatas ansøgning om at blive dansk statsborger. Det er jo et lovforslag, der så skulle stemmes igennem inden sommerferien, og så kunne man blive en del af den grundlovsceremoni hen over sommeren 2019. Og det var vores overbevisning, at tingene jo gik stille og roligt. Så april måned, jeg har ikke hørt fra dem, og jeg har ikke fået brev fra dem. Så jeg ved ikke, hvor jeg skal gå på den tidspunkt. Det kan ikke passe. Jeg prøver at få svar, men ikke hver dag, jeg skal kigge på min postkasse. Hver dag, jeg kigger. Efter arbejde, jeg kigger. Men der er ingenting. Så jeg beslutter, ved du hvad, jeg ringer selv til dem. Så ringer jeg til dem og spørger om, hvad sker der, fordi jeg fortæller mig, at jeg skal vente til april måned, så du sender en brev til mig, om jeg skal have den statsborgerskab, men jeg har ikke gjort noget fra jer. Så den dame, jeg snakker med, så hun fortæller mig, ved du hvad, undskyld, det er på grund af valg. Den daværende statsminister Lars Løkke udskrev folketingsvalg til afholdelse i juni måned, og det gjorde, at alle de lovforslag, der var stillet frem til godkendelse, så blev rykket. Og i og med, at et lovforslag om du dansk statsborger kun kan blive fremsat to gange om året, i april eller i november, altså efter lovforslaget så er blevet godkendt, så skal der gå nogle uger, før det så er effektueret, og så fra det effektueret til, at man kan lave de her grundlovsceremonier i en enkelt kommune, så skal der så gå 4 uger yderligere. Så kunne vi jo godt se, at så kom vi lige pludselig rigtig tæt på Mo's 18-års fødselsdag. Men jeg var lidt bekymret for Mohammed, da de siger først i januar, de skal godkende den. Så jeg ringer igen og spørger, hvornår præcis i januar måned. Så hun fortæller mig, den 19. i januar, de skal godkende den. Så jeg spørger, jeg har en søn, der bliver 18 til januar, og den 7. i januar. Så hvad skal jeg gøre? Så hun fortæller mig, at jeg tror, han kommer ikke med. Når du er over 18, så kan du ikke være med som biperson på en af dine forældres ansøgninger. Og det gør så, at alt ligesom bliver usikkert. Han skal syge selv og begynde igen forfra. Det er noget, man har glædet sig til i rigtig meget lang tid. Og så man ser det sådan på nettet, at jeg ikke vil få det i flere forskellige artikler. Så det er bare sådan en nederen følelse-agtigt, man har. Især når han ved, at han har niveau til at spille på det danske landshold, så kan det være frustrerende for ham, at det ikke kan lade sig gøre på grund af de barriere, der nu er. Nu hvor jeg selv har rykket og udsat datoen, jeg skulle have haft i sommer, så skal jeg jo selv gennemgå testen, og så skal vi selv vente i længere tid for at få det. Altså, ved jeg ikke, hvor hurtigt de kan gøre det. Hvis man har været med på et lovforslag i april måned, og det handler bare om, at nu skal der gå nogle uger, og så kan man være dansk statsborger, og så er der en statsminister, som udskriver et valg. Og det gør så, at alt ligesom bliver usikkert. Og så er der nogle relativt rigide regler i forhold til nogle tidsintervaller, der skal gøre, at man så lige præcis kommer på den anden side af ens 18-års fødselsdag, fordi man tilfældigvis er født i starten af januar. Jamen, den uretfærdighed, det synes jeg jo vil være ubærligt.
derfor så tænker jeg, hvis vi kan med til at hjælpe det, jamen, så vil det da betyde rigtig meget for mor og familien.